og velkommen til den her video. Det er faktisk en helt ny kanal, det er derfor, vi kan jo ikke rigtig se video, fordi det er vores første video. Men den her kanal hedder 3, 2, 1. E plus E er i måde BFF. Okay. Men grund til det her E plus E, det er fordi, vi begge to starter med E. Og jeg hedder Elin. Og jeg hedder Emilia, så I ved det. Og her er nogle facts. Vi laver lige en lille intro om os, og så kommer der selvfølgelig en video ud. Vores kanal handler om nogle challenges, ikke sådan nogle vilde nogen, men sådan noget for eksempel med at smage mad med lukkede øjne. Ja, eller, og det er blandt andet en af dem, vi skal lave i dag. Ja. Men det, der er også nogle grundregler, som I må gøre. I må ikke skrive sådan, tage en nøgenbillede, spise en edderkop. Det må ikke være sådan nogle ting. Okay. Eller lave en video, hvor du gør et eller andet sindssygt, okay? Ja. Så snart vil vi ikke have, vi vil kun have gode challenges, okay? Ja. I må stadig gerne skrive nogen, der er lidt, sådan lidt ulækre, ikke? Men ikke sådan noget ulækkert, man skal smage, men stadig kan man. Ja, noget ulækkert, man stadig skal smage, men stadig mad måske, eller noget, man skal drikke, eller lave sin egen drik i naturen. Ja, og nej, og jeg har mega også, at man skal lave en smoothie, mens den anden har, så man ikke kan se, og så skal den anden. Så vi kommer til at lave sådan nogle challenges med mad og sådan noget. Ja, men det kommer også til at blive en kræer. Ja, der kommer til at være kræer, challenges, alt muligt, ikke? Ja, der kommer til at blive en. Men vi hedder Elin og Emilia, og håber gerne, at I følger. Smid et like, hvis... Og subscribe. Det er noget, vi har set på YouTube. Altså. Hvis I godt kan lide det her, så hold os opdateret, indtil vi lægger vores nye video ud. Ja, men nu kommer lige nogle tricks. Vi har ikke rigtigt. Jeg er 10, jeg er den ældste af os to. Ja, og jeg er også 10, men hun er stadig sådan 2 år. Jeg har fødselsdag den 23. juni. Og jeg har fødselsdag den 22. august. Min mor hedder Kine. Min mor hedder Barbara. Vi går i parallelklasse. Ja, vi er begge to. Ja, hun går i A, og jeg går i B, ikke? Ja, men også mere. Min far hedder Thomas. Min far hedder Morten. Grunden til, at jeg hedder mig og mor hedder navne, det er fordi, vi kommer på to. Jeg er halv norsk, og min mor er helt. Og jeg hedder så Emilia Saita, og det er fordi, min mor hun er født i Italien, så jeg kan det til. Min far og min lille. Min lillebror hedder Alfred, han er 8. Og jeg har så en lille søster, der hedder Maja, og hun er 7. Og Alfred og Maja er sådan gode venner. De er faktisk blevet gode venner, fordi vi er gode venner. Ja, det tror jeg faktisk. Nå. Vi skal i gang med nogle challenges, så vi ikke bare sidder og klapper. Så vi er tilbage. Ej, Eva. I skal lige høre noget, okay? I må gerne spule lidt. Spole, er det ikke spule? Nej, det er spole. Okay. Nå, okay, og hvorfor spole? Ja, og hvorfor er det spule? Lige meget, jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener. Okay, og hvorfor skulle det? Det der spule, ikke? Ja. Spule hen til... Spule hen til 3 minutter 50. Så begynder vi med videoen. Ja, hvis I ikke gør at høre på os. Hvis I gerne gør, så bare... Ja. Men hej. Så, der. Glas til drikkevandet, så tallerkener og ske, det har vi her bag. Så har vi valgt tomater, vi har valgt en ketchup, vi har valgt mayonnaise, vi har valgt mælk, vi har valgt sådan noget marmelade, vi har valgt sådan en anden gruppe marmelade. Vi har vist en valg. Smør, noget hæmper, noget blodstift, noget rosiner, Peanuts. Kiks. Ja, det er sådan lidt af, men vi må gerne blande tingene, så det bliver ret klart.
Julia, for jeg vil gerne lave ketchup eller lidt mælk. Men man må ikke give meget af tingene. Man kunne give en lille skifte. Og hvis det er drikke, og hvis det er sådan noget virkelig drikkeagtigt, så giver det på et kop, ikke? Men det må ikke være sådan noget. Ja. Så vi har tænkt os at slå stensakpapir. Hvis I kender det, så siger man bare stensakpapir. Ja, det er alle kender det. Og jeg er ked af, hvis I kender det derude.
pustet. Kom nu. Brings me round again to find I'm not the man I think I am at all.
Det var mine regler, jeg vil ikke have det samme. Ja, okay. Den var da ikke så dårlig, vel? Ej, den
var okay, vi mødes. Emil, ja, den er jo ikke dårlig, for du tog ligesom tomater, og Genji var ligesom lavet tomater, så jeg lavede faktisk den samme som dig.